jeg er blevet inviteret til at komme i dag her og sige et par ord ved den her lejlighed. Et jubilæum, det er jo en glædelig begivenhed. Det er en fejring af noget, som har vist sig at holde rigtig godt. Og i dag der fejrer vi, at Foreningen af Kroniske Smertepatienter har holdt godt igennem 25 år. I sig selv er det jo positivt, at foreningen på rimelig kort tid har opnået en række markante resultater, sådan som du også lige har skitseret og fortalt så levende om her. Og det er positivt også, at resultaterne er skabt på baggrund af en række ildsjæles vedholdende arbejde. Men med sig i historien hører jo også, at baggrunden for, at foreningen er blevet dannet og fortsat eksisterer, bygger på noget alvorligt. Nemlig det forhold, at smerter berører rigtig, rigtig mange mennesker. Det er omkring hver femte dansker, som har kroniske eller tilbagevendende smerter. Jeg synes, det er chokerende højt tal. Det er smerter, som kan være ganske plagsomme, og som måske endda er en grad, der gør det nærmest uvidende at komme igennem en bare nogenlunde almindelig hverdag. Så det er jo en noget trist baggrund, men så meget desto mere er der måske grund til, at vi i dag, i dagens anledning, fokuserer på det positive, nemlig den indsats, der foregår fra flere hold for at få hjulpet mennesker med kroniske smerter. Og herunder selvfølgelig også den indsats, som faktisk er noget, vi ser dygtige og vedholdende, og måske kan jeg sige til tider stedige arbejde. Det har vi været rigtig glade for. Jeg er så som sagt blevet bedt om at fortælle lidt om, hvad der for tiden arbejdes med inden for smertebehandling, og lidt om den udvikling, vi må forvente. Og jeg vil tage udgangspunkt i Region Hovedstaden, fordi det er der, jeg kommer fra. Men det er klart, at over hele landet, de øvrige regioner, der bliver der jo også arbejdet seriøst inden for smerteområdet, og der bliver ydet en væsentlig indsats også. I Region Hovedstaden så har vi øget vores fokus på smerteområdet ved at oprette nye smerteklinikker, som netop skal tage vare på kroniske smertepatienter. Vi synes, det er vigtigt, at vi har et tilbud, der dækker hele regionen så godt som muligt. Så derfor var der behov for flere klinikker. Og herudover har vi jo også to højt specialiserede tværfaglige smertecentre, som ligger på henholdsvis Rigshospitalet og Herlev Hospital. Der er blevet, som Pia også nævnte her, afsat satspuljemidler til at øge kapaciteten på de to tværfaglige smertecentre. Det vil altså sige midler ud over det, som regionen i forvejen allerede bruger på området. Og det har derfor også været muligt at udvide kapaciteten. Men en ting er at have gode tilbud. Noget andet er jo at få de mange tilbud til at spille sammen, og det er selvfølgelig altafgørende. Så vi har derfor fokus på stadig tættere samarbejde mellem de almene smerteklinikker på de enkelte hospitaler og regionens to tværfaglige smertecentre. Det er vigtigt for os at sikre, at patienterne bliver behandlet med det bedst mulige tilbud på det sted, som bedst muligt tilgodeser de individuelle behandlingsbehov. Jeg synes, at det i vores region er gode rammer for at varetage behandlingen. Men nu drejer altså jo ikke kun om mursten og opbygning af nye klinikker og ydre rammer. Det drejer sig lige så meget om, hvad vi putter ind i disse rammer. De muligheder, som hospitalets personale har, reelt har for at hjælpe patienter med kroniske smerter. Spørgsmålet om, hvorvidt der er kapacitet nok, vil nok altid være til diskussion. Vi forsøger som sagt løbende at tilpasse tilbudene, gøre dem så godt som muligt i det omfang økonomien tillader. Med hensyn til de faglige tilbud, så arbejdes der jo hele tiden på at udvikle nye og bedre tilbud til patienterne. Så udover den traditionelle medicinske behandling, som vi har til rådighed, og som jo også løbende udvikles og gøres bedre, så har der i de senere år også været arbejdet en del på forskellige nye typer af behandlinger. For eksempel har man inden for smertebehandling set det potentiale i at anvende mindfulness som et led i behandlingen, og det passer meget godt med det, du sagde også med hele den holistiske tankegang. De tværfaglige smertecentre har nu fået uddannet terapeuter i mindfulness, så der kan arbejdes med den del af smertebehandlingen, som relaterer sig til afspænding og kropsbevidsthed. Og det ser indtil videre ud til, i hvert fald set fra vores synsvinkel i regionen, at patienterne har taget rigtig godt imod det her nye tiltag. Derudover så har smertecentrene også sammen med neurologerne, som nu relativt nyt begyndt at bruge en såkaldt invasiv smertebehandling. Og det vil altså sige, at patienten kan få smertelindring ved at indoperere sig en elektrode bag rygmarven. Og de elektriske impulser, som der så afgiver, det vil i mange tilfælde kunne mindske de smerter, patienten har. Så det er et nyt tiltag. Men det er ikke endnu sådan noget, vi udbyder alle steder, men det er en specialiseret funktion, som man vil udbyde på Rigshospitalet. Og et tredje område, som jeg vil nævne, og som der også har været en del fokus på, det handler om afhængighed.
For det viser sig jo desværre, at en del smertepatienter, som har haft behov for opioider gennem længere tid, kan gå hen og udvikle en decideret afhængighed. Og for at hjælpe disse patienter, så har vi etableret nu et samarbejde med vores misbrugscenter, der problemstillingerne omkring afhængighed helt generelt er noget, som de er rigtig vidne om på misbrugscenterne. Og vi tænker, at vi kan bruge den viden til også at hjælpe smertepatienterne. Så det var lidt om, hvad fagfolk og vi politikere beskæftiger os med inden for smerteområdet i Region Hovedstaden. Og hvor er vi så på vej hen, spørger du. Ja, hvis vi taler om rammer og ressourcer, så kan man kun gentage, at vi betragter smertebehandlingen som et helt essentielt område inden for sundhedsvæsenet. Det er også et område, der berører rigtig mange patienter, som jeg har været inde på. Vi står ikke lige nu og her med en stor pose penge til endnu flere udvidelser, men det betyder jo ikke, at området er glemt. Det er bestemt noget, der er vores bevidsthed, og det ved jeg fra rigtig mange politikere, vi har ofte talt om det. Hvis vi taler om den faglige udvikling, så ved jeg, at i hvert fald vores tværfaglige smerteklinikker arbejder videre med de nye indsatsområder, som jeg lige har nævnt, blandt andet mindfulness. Men desuden så forestiller jeg mig også, at regionens generelle arbejde med patientstøtte og patientinddragelse også vil være noget, der får betydning for kroniske smertepatienter. Vi prøver hele tiden at blive bedre til at få designet behandlingen ud fra patienternes behov og ud fra en tanke om, at det gavner patienten selv at bidrage med så meget egenomsorg som overhovedet muligt. Vi støtter roligt ved at bevæge os væk fra den gamle tankegang om, at patientens behandling udelukkende handler om, hvad systemet mener, patienten skal have. Og over mod behandling, der er meget mere dialogbaseret. Dialog med patienter er også dialog med patientforeninger. Og jeg kan sagtens forestille mig, at FACS og vi fra sundhedsvæsenet kan finde en hel del, der kan fremover kan samarbejdes om til gavn for patienterne. Og vi havde jo netop et glimrende eksempel på et godt samarbejde her tidligere på året i forbindelse med den flotte og meget rørende udstilling Smertens Ansigt, som du også nævnte. Det var en udstilling, som FACS sammen med interesseorganisationen Smerte Danmark og Smertelinjen stod bag. Regionen stillede lokaler til rådighed på Herlev Hospital, og det var også vores regionsrådsformand, som holdt åbningstalen. Så det var et eksempel på samarbejde, men jeg tror da sagtens, at vi kan komme på andre typer. Det er måske bare fantasien, der sætter grænser for det, så det skal vi ikke lade os ind med. I regionen er vi i hvert fald meget åbne over for dialog med patientforeningen. Så til sidst så vil jeg bare ønske faktisk tillykke med de 25 år, og med håbet om, at så længe der er smertepatienter, så vil der også være en forening, som faktisk får banen, som kan være for at tale patienten selv. Tak for ordet.